Hej alle sammen. I dag der skal jeg klippe på et program, der hedder Final Cut. Og måske så kan I lære noget af det. Eller få inspiration til at klippe eller filme noget. Ja. Lad os komme i gang. Heroppe er alle klippene, vi har. Og heroppe har vi noget lydeffekter og lyd. Og her har vi noget, hvad hedder det, tekst og sådan noget. Vi kan sætte ind. Og her har vi nede, hvor vi klipper det hele sammen. Vores tid, hvad hedder det, tidslinje. Så der er lige med at tage det her klip ned. Så er det mere overskueligt. Okay, jeg kommer ind der. Og så kunne det være meget fedt at se, hvordan mit ansigtsudtryk er. Så jeg klipper lidt der væk. Og går op og finder mit ansigt. Det passer nok meget godt, det der stykke. Og hvordan han ser ud. Så er det fint. Og kigge ind igennem det nogle gange. Det synes jeg bliver godt. Når du starter med at klippe, så er det faktisk kun billedsiden, er det ikke? Også. Billedsiden? Billedsiden, du kigger på, og kigger på lyd bagefter. Jo. Ja, først. Der sikkert set, jeg lægger først, hvad jeg fundet ud af, hvad starten skal være. Lægger den ned. Og klipper efterhånden, sådan, hvordan det skal være. Og så, hvis der er flere optagelser, så lægger jeg selvfølgelig også dem ned. Og kigger på billedsiden. Billedet først, eller hvordan det ja. Ser ud? Ja, billedet først. Og så når jeg har klaret alt det stort set, så kigger jeg på lyd. Og hvis der skal være noget baggrundslyd, eller hvis der skal være noget, tekst, så kigger jeg selvfølgelig også på det. For eksempel hvis der er et lufthul, så plejer jeg at finde ud af, hvorfra er lufthullet, og hvor skal det slutte henne. Og så plejer jeg også at zoome ind på klippet, for at vide nøjagtigt sådan nogenlunde, hvor klippet er fra og til. Og så klipper, sætter jeg så A til B fra, hvor det skal klippes henne. Og så sletter jeg så det, som der er mellemrummet imellem. For eksempel, i starten er der meget, hvor han sidder her og så keder sig. Så tager jeg bare den der, og så sletter den, så er det kun starten af der, der er væk. Kan du vise, hvordan nogle kan man zoome ind og ud også faktisk? Så, fordi nu har du et klip der, der er meget langt. Hvis nu du vil zoome ud. Så hvis jeg gerne vil zoome ud, så trykker jeg command minus. Og hvis jeg gerne vil zoome ind, så er det command plus. Som man kan se, ja, masse gange kan man gøre det. Man kan også gøre sådan til, at hvis man vil have et overblik over det hurtigt, så kan man trykke pil op og så Q. Så får man et meget større overblik over det hele meget hurtigt. Og hvad er fordelene ved at zoome ind, og hvad er fordelene ved at zoome ud? Hvis du gerne vil se noget tæt på, så er det meget godt at have det at zoome ind. Men hvis du gerne vil have zoomet ud, altså nogle optagelser, hvor de er meget lange, så er det meget godt at zoome ud igen.